Halløjsovs, og velkommen tilbage til Minecraft. Ej, se lige vores netherfarm, halløjfis. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal bruge til, agtig. Man kan bruge det til at lave potions med og sådan noget der, og jeg ved ikke helt, hvordan man gør det. Så jeg ved egentlig ikke helt, hvorfor jeg har sådan en her farm. Men jeg tænkte, det er nok meget professionel Minecraft-agtigt at have det. Er det nat? Det er altid nat. Så ja, selvfølgelig. Jeg behøver næsten ikke at spørge mere, fordi det er altid nat. Jeg bruger altid mine episoder på at bare sove. Jeg ligger eddermame meget i den her seng her. For jeg ligesom kan komme videre i det her spil her, så bliver jeg ret nødt til at finde på en metode at komme i højt level på. Men jeg bliver nødt til at finde en metode, jeg kan komme i højere level på, på en hurtigere måde. Okay, jeg har faktisk hørt en af metoderne, man kunne komme i højt level på, det var at fodre sine dyr. Det er åbenbart noget, der giver levels og fodre dyr. Bup, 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 bup. Bare lige let, for jeg magter sgu ikke bruge hele dagen på at fodre dyr, vel? Nu skal vi se, om rygterne de taler sandt. Får man virkelig XP af at fodre sine får lidt ved? Så, giv mig noget XP. Hyg med hinanden. Gør noget. Gør ting og sager. Skete der noget? Skete der noget? Hey! Hey! Jeg får faktisk XP. Det var da ikke lige frem, fordi at jeg blev total millionær på XP af det her. Det gav knap nok lige et level. Og som I kan se her, så har jeg jo lavet den her virkelig, virkelig grimme fiskefarm. Men den virker jo faktisk. Udover den skaffer XP, så skaffer den faktisk også... Okay, der ligger ikke noget i kisten. Men så skaffer den også en masse sjove ting. Blandt andet en masse fisk og loot og alt muligt. Så den her fiskefarm her, den synes jeg godt nok er den greb. Men jeg synes eddermame, at det er godt gået af mig, at jeg har kunne finde ud af at lave sådan noget her. Jeg er blevet sådan helt tændt på at lave sådan nogle professionelle Minecraft-lige ting. Og det bringer mig faktisk videre til næste ting, vi skal. Der findes måske en måde, vi kan få XP på lidt hurtigere. Vi skal lave en monster farm. Og det har vi godt nok allerede. Det ved jeg godt, der er nogen af jer, der skulle lige til at skrive ned i comment. Nu skal jeg lige vise jer, hvorfor at jeg gerne vil lave en ny mob farm. Der har vi min mob farm. den er næsten endnu grimmere end fiskefarmen. Jeg ved slet ikke lige. Altså, prøv lige bare lige at se dernede. Af en eller anden årsag, så har jeg fjernet taget her, for jeg tænkte, det var nok noget, der hjalp lidt på monsterfarmen. Men der sker jo ikke en skid. Det her er bare en forladt bygning for mig nu. Det her, det er bare sådan en grim forladt bygning, der er der. Det er lidt ærgerligt, fordi den ligger ellers virkelig godt, ikke? Altså, jeg har virkelig placeret den et lækkert sted, og så sådan lige herude over vandet og ud over træerne og... Ja. Men ja, sådan er det. Jeg blev nødt til at lave en ny mobfarm. Og den vil jeg lave derhenne. På et eller andet tidspunkt, så skal jeg nok lige... Når jeg er overskud, så skal jeg nok lige... fjerne den der. Overskud, det skulle nok noget af det, jeg har mindst af lige nu. Så vi lader den bare lige stå, så det er nok bare sådan et forladt spøgelseshus. Jeg tænker, vi bygger en mobfarm her. Og jeg har jo søgt lidt på Google, hvordan man gør sådan nogle ting der, ikke? Det er også den måde, jeg fandt ud af, hvordan man lavede en fiskefarm. Jeg ved også, Spillejern, han har lavet det. Han har jo lavet det hele, så ligegyldigt hvad jeg har lavet i Minecraft, så har Spillejern lavet det først. Men Spillejern har ikke en hund, der hedder Hippopotamus. Så det kan han ikke tage fra mig. Er det ikke rigtigt, Hippopotamus? Du sidder bare der, og der har du siddet i mange dage. Så får du lov til at gå lidt nu, fordi du er så sej, fordi du er det eneste, jeg har, som Spillejern ikke har. Det er faktisk lidt nøjere, end jeg laver her, fordi min hund, den er så dum. Altså, min hund er så dum, at den sikkert kunne finde på at bare lige hoppe herude. Åh, spæber! Jeg holder øje med dig. Se, du var lige ved at gøre det der. Vi skal have lavet den her mobfarm, og det har jeg sagt mange gange nu. Og det er heldigt, at vi har eddermame meget sten, så det er jo en masse sten, vi skal bruge. Og så har jeg faktisk også fundet ud af, at man også får XP at tage ting fra de her ovne her. Prøv at se. Hold da fast. Hold da. Ho. Ej, har vi ikke mere iron end det her? Vi får faktisk brug for masser af iron, fordi vi skal jo, vi får brug for både iron og træ her, og jeg har ingen af delene. Det er ikke fordi, jeg skal skaffe sygt meget træ, så slap nu af, det bliver ikke kedeligt. Jeg skal nok gøre det hurtigt. I behøver ikke hoppe ud, altså, jeg skal nok skynde mig at hakke de her skide træer her. Prøv at se her, der er et lige, og det er okay, det var der ikke. Men der er nogen lige heroppe, så slap nu lige af. Det kan jeg jo lige hakke. Hakke nakke. Det var da en sjov lille twist, jeg lige kom med. Det er som om, at hver gang jeg lige bevæger mig ud, så er der sådan en eller anden sensor, der siger: Hey, nu er Morten hoppet ud af sit hus, nu skal det blive nat. Og jeg ved, der er et eller andet Illuminati sensor halløj over det her. Nå, men det er også fint, fordi nu har vi nok træ, så... Eller det er ikke fint, det er ikke fint, Sol. Vi skal kun lige bruge lidt træ til at lave sådan nogle hoppers, eller hvad de hedder. De har lidt nogle underlige navne, de der Minecraft-professionelle ting. Så mangler vi faktisk kun lige lidt iron, og det tænker jeg ikke burde blive helt vildt ekstremt svært at skaffe. Og nu kan jeg lige sove endnu en gang, og det irriterer mig da også lige lidt, at jeg skal hele tiden bruge mine Minecraft-episoder på det. Det gider jeg da faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg snakker sådan her. Men slap nu af. Okay. Jeg var lige ved at miste alle mine 20 levels. Alle mine hårdt tjente 20 levels. Min hund, den kommer altid til mig. Den er lidt ligesom en Pokémon. Den kan ikke undvære mig, og jeg kan ikke undvære den. Så se, lige om lidt, så kommer den bare. Se!
Hvad sagde jeg? Er det ikke rigtigt, Hibu? Ja, du er. Du er sådan lidt superheltagtig. Når jeg udtaler Hibu som en hulk. Se, så kigger den. Så bliver den meget interesseret i vores samtale. Fyr, fyr, fyr. Svømmer vi ind her. Tager det der. Så er vores jagt på Ivan gået i gang, og der er allerede kommet lidt... Nej, ej. Se, det er jo irriterende, den der måde. Alt det hårde arbejde med at hoppe ind her, det var godt nok spild. Så. Du kan lige være her, Hibu. Det er fint. Nej. Nej, gå væk. Gå væk med jer. Hibu, hvor er du, når jeg skal bruge dig? Okay, gå væk. Okay. Hibu, dræb dem. Dræb dem, Hibu. Den der vej skal vi ikke. Kom, Hibu. Gå ud, så jeg lige kan... Gå nu. Gå ud, så jeg lige kan sætte den her blok. Ej, jeg har ikke fundet noget som helst iron endnu. Jo, det sagde jeg for tidligt. Så var der lige noget emerald. Vi hopper lige ind i en mine. Det er måske lidt bedre at hoppe ind i en mine. Det er måske lidt mere klogt. Hvorfor har jeg ikke fået den der emerald? Nøjeren. That was nøjeren. That was very, very nøjeren. Tænk, hvis jeg bare var gået forbi den der. Just to think about that was... That is very nøjeren. Kom så med noget iron. Nu gider jeg snart heller ikke gå her mere. Ingen iron overhovedet. Okay, Hibu, du passer lige på her. Kan du ikke se dig? Hey, altså... Nu bliver jeg lige nødt til at betjekke dig. Skal jeg virkelig bruge hele det afsnit på at finde iron nu? Altså det var heller ikke lige det, jeg lige havde tænkt, jeg skulle vel. Dumme heks. Jeg får dø! Oh my god! Redstone dust. Er det virkelig det eneste, jeg kan få for en heks? Det går nok en stor mine, jeg lige fandt her faktisk. Hov. Hov, nej, nej, hund! Nej! Er du okay, Hibu? Jeg var lige ved at dræbe min egen hund. Der er sådan en mand dernede. Hvem er det? Hvem er det? Hvem er du? Hvad vil du mig? Jeg kan købe ice af ham. Fedt. Altså, det er som om, de gerne vil ind i mit hus. Jamen, så kom der ind. Så gå... Okay, altså, I beder selv om det, hvis det er. Okay, det er godt nok lidt underligt, det her. Vi skal videre med det her, med den her farm her. Jeg ved ikke lige, nu sker der en masse underlige ting. Jeg fik 26 iron, det skal jeg selvfølgelig lige have heroppe. Guld! Okay, skal vi lige se, hvor meget level vi får af at tage det her guld her. Okay, very defined, that's very good. Nu kan vi endelig komme i gang med det her, så vi skal have lavet nogle kister. Vi laver i hvert fald bare lige 5. Vi skal faktisk bruge 6 kister. Lad os lige se, hvordan det går her. Det går nok lidt langsomt, men vi kan lige lave nogle hoppers her. Og nu skal jeg lige huske, hvordan man gør det. Er det sådan her, og så en kist? Ja, kom så med nogle iron. Bang. Og lang. Så, nu har vi 4 hoppers, og det er det, vi skal bruge. Vi skal have så mange sten som overhovedet muligt på os, og faktisk også de her cobblestone slab. Og vi skal bruge lidt flere iron, faktisk. Det kommer til at tage lang tid, det her. 1, 2, 1, 2, og 1, 2. 2 spande, så vi har 4 spande her. Perfekt. Jeg kan lige sove, fordi det kan jeg hele tiden. Jeg kan altid sove. Der er ikke noget tidspunkt, jeg ikke kan sove i Minecraft. Sådan er det hele tiden. Vi gør det nu. Er I klar? Are you ready to do this? Yes. Jeg skal også have lavet en eller anden form for sti her. Det duer ikke, man bare lige sådan hopper ud her lige pludselig. Du skal da også følge med mig overalt, hva' Hibu? Jamen, jeg kan da godt forstå, du er så glad for mig. Du næsten ikke kan undvære mig. Perfekt sted her. Det er perfekt. Lige her. Jeg kan mærke, at det her det er et rigtig godt sted. Lige her, det er faktisk virkelig godt. Det er sådan helt flat. Jeg skulle faktisk have bygget et hus her. Det havde været federe. Nå, så det første vi gør, det er, at vi hakker 2 huller ned her. 1, 2. Og her skal vi have de her 2 kister. 1, 2. Derefter placerer man disse hopper sådan her, og sådan her, og sådan, og sådan. Sådan! Og nu skal jeg jo lige tænke mig ordentligt om, hvordan vi gør. Så det er noget med, at vi hakker op her. 1, 2, 3, og så skal det sådan være rundt om. Lad mig lige se. Hov, i hvert fald ikke sådan der, Morten. Det var ikke ligesom, du skulle gøre, vel? Hov, nu kan vi lige se, om den virker. Hvad? Hvorfor virker det her ikke allerede nu? What the fuck is happening? Why isn't it working? Ha? Det er lidt træls allerede nu, at jeg allerede begynder at lave fejl. Jeg tror, det er fordi, man skal måske trykke shift samtidig med, at man trykker på dem her. Lad mig lige se. Se, så hænger de nemlig sådan ude i luften. Lad os lige teste det nu. Boop. Sådan. Don't worry, be happy. Okay. Sådan. Så smadrer vi lige de der. Okay. Ej, hvor er jeg virkelig Minecraft-agtig. Jeg ved godt, det ser virkelig dumt ud. Ja, jeg snakker om dig, Hibu. Det ser virkelig dumt ud, men bare vent. Lige om lidt, så giver det hele meget mening. Sådan der, sådan der, sådan der. Husk at trykke shift, mens du gør det, så kan du faktisk slet ikke gøre det. Så skal vi faktisk lige have fyldt de her spanden her med vand. Det er faktisk en meget vigtig lille detalje, at man lige gør det. Ellers så kan man jo ikke rigtig gøre noget. 1, 2, 3. Perfekt. Nu har vi så lavet det her lille fundament. Så skal vi 22 blokke op. 22 blokke skal vi op, så zombierne ligesom kan falde her ned og dø. Eller ikke dø, men sådan næsten dø. Nu er det 6.
Nu er det 8. Nu er det 10. Hibu, du skal slet ikke være her. Forstår du, hvor farligt det er, at du er så højt op? Nej, Hibu, gå nu væk. Gå. Det er virkelig ikke. Nej, se. Se nu. Hibu. Nej, hvor er du irriterende. Nu bliver du der. 14, 16, 18, 20. Prøv at se. Så skal monstrene falde ned her. Jeg kan ikke helt finde ud af, om det, vi er på 22. blok nu, fordi det er noget med, at det skal være 22 bloks over den der, de der hopper. Vi siger bare, at det er 22, det her. For jeg forstår ikke mere. Spørgsmålet er, om det er fra hopperen, eller fra der, hvor jeg satte min blok, at det er 22 blokker op. Ligegyldigt hvad, så skal de nok skade sig, når de kommer ned og slår sig dernede. De der små, lille små monstres, de kommer rigtig til skade. Det næste, vi skal gøre her, okay, bliver det allerede nat igen. Det bliver allerede nat igen. Jeg håber, vi kan lave det her, imens det er nat. Der kommer lige en masse monstre dernede, okay? Hibo, jeg håber, du overlever det hele. Godt, nu skal vi faktisk 9 blokke ud her. 1, 2, 4, 5, 7, 8, 9. Og så skal vi 2 op her. 1, 2. Jeg må hellere lige sætte noget lys her, så der ikke kommer nogen nu. Jeg tror faktisk, det var et eller andet med, at man ikke skulle have noget herinde. Jeg ved ikke lige, hvad det gør. Men det ved jeg ikke, det skulle vi ikke. Og så skal vi bare lige sådan her. Dun, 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 dun. Jeg har sikkert ikke taget nok sten med. Altså, jeg kunne ikke tage flere sten med, så nu skal vi slappe af. Det her vores vand skal køre, ikke? Så skal det komme ned der. Vi skal lave 4 af dem her, fordi de skal være i hver eneste ting her. Så nu skal vi lige 8 ud her også. Nå, lille hippo. Sidder du bare dernede sammen med alle creepersne? Du ved slet ikke, hvad du skal lave med dit liv lige nu. Bada bum, bada bing, bada bum, bada bum. Der er jeg virkelig imponeret over mig selv, ikke? Nej, hvor jeg er stolt. Har jeg virkelig lavet det her? Det ligner da noget. Altså, det begynder da at ligne et eller andet. Det ligner da et eller andet professionelt nu. Nu skal jeg lige vise jer, hvorfor at det er lige præcis 8 blokke, der er ud her. Det er netop fordi, at når man sætter noget vand her, så løber det ikke ned. Så stopper det lige her, sådan så at, wow, jeg var lige ved at falde ned. Så stopper vandet lige her, nemlig så monstrene lige bare falder ned, uden vandet falder ned. Så det er faktisk ret smart. Vi starter lige med at lave sådan en her lille brønd hurtigt, fordi at jeg har ikke nok vand med. Vi bliver lige nødt til at lave en brønd, men det er også fint, ikke? Så sætter man noget vand der. Nu fjerner vi lige det der lys. Okay, ret nøjeren egentlig. Jeg bliver lige nødt til at sætte noget herop nu. Sådan. Hvad sker der her? Hvorfor falder det ikke ned? Hvorfor kommer vandet ikke helt ud? Ej, mener de det der? Mener de det der lige nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg forstår ikke. Er det ikke meningen, det skal komme helt ned til her? Altså giver det ingen mening lige alt det, jeg lige sagde. Det bliver jeg selvfølgelig lige nødt til at fikse det her. Det kan ikke passe, det skal være sådan der. Så jeg bliver nødt til at lige hakke den en ind her. Lad mig se, så skal vi fjerne det her jo. Nu burde det være rigtigt. Lad mig se. Se. Nu er det rigtigt. Okay, så det skal vi bare lige have fikset i alle. Selvfølgelig så kunne jeg ikke lave den her uden noget fejl. Altså, jeg har sikkert heller ikke bygget den højt nok op. Det er så sikkert det næste problem, vi kommer ud i nu. Nu burde der skulle være styr på det, ellers så bliver jeg sgu galdo. Ja. Nu begynder det at ligne noget. Nu begynder det rigtigt at ligne noget. Dang, dang, dang. Nej, hvad fanden? Nej. Hvad fanden er det? Er det fordi, at jeg har valgt at bygge det ved snelandskab? Jamen, det skal jo ikke. Det mener de ikke lige nu. Det næste, vi skal have gjort her, det er, at vi skal have bygget vores gulv. Det bliver en lille smule svært. Eller det gør det ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger, at det bliver svært. Det gør det faktisk slet ikke. Og der er noget, der frosset til is igen. Jeg håber eddermame ikke, at det bliver ved med at fryse til is, det her. Men nu har jeg fået sat det her gulv her. De kan jo ikke spawne i vand. Så meningen er, at de spawner heroppe, og så hopper de ned selv, fordi de er pisse dumme. Og så ryger de ned i det her hul. Og så ryger de ned til mig, og så mangler de kun et slag for at blive dræbt. Men det behøver jeg nok ikke at forklare. Jeg tror, I alle sammen har set en monster spawner før, og jeg ved ikke, hvorfor jeg hopper rundt sådan her. Og jeg er allerede ved at være lidt mangel på sten. Det er sgu ikke så godt, fordi vi mangler stadig en masse. Nu skal vi faktisk bygge 3 op her. Og hele vejen rundt faktisk. Sådan der. Hold da op. Prøv lige at se. Og nu skal vi faktisk bare lade tag. Og jeg håber eddermame jeg er nok sten. Altså jeg har sikkert lige ikke nok. Altså jeg mangler sikkert kun sådan 2 sten eller et eller andet. Man ved jo aldrig med Minecraft. Det skal altid lige være lidt irriterende.
my god. Ja, nu har jeg selvfølgelig ikke flere sten, vel? Kamerabumba! Så tager jeg eddermame med meget sten med, så skal jeg eddermame vise den, hvor meget sten jeg har. Så. Ej. Ej, prøv at se. Det virker. Så fald dog ned, din dumme lille edderkop. Så fald dog ned, ikke? Kan du forstå det? Ja. Sådan der. Okay, nu er... Og så det næste step. Nu har vi lavet taget. Det næste, man skal gøre, det er faktisk at sætte lys op på taget, sådan så de ikke spawner heroppe. Nu har jeg faktisk lavet noget. Jeg har lavet en monsterspawner. Det er jeg virkelig glad for, at jeg har kunne gøre noget. Så skal vi bare lige ned. Det er meningen, I skal spawne op i min spawner, ikke? Hvad er dernede? What the fuck? What the fuck? Prøv at se den. Prøv at se, når den falder ned. What? Okay, jeg vidste ikke, den virkede så lang tid, de der pile der. Bang! Et slag, ikke? Så er der bare XP. Nej, hvor dejligt. Det er godt nok dejligt, det. Boop. XP. Skal vi lige se, om der kommer ryger noget ned her i kisten her. Det gør der. En masse irriterende ting. Han er sluppet ud! Nej, han er sluppet ud! Hvorfor render du rundt der helt alene? Hey, makker. Hvad laver I med min hund? Hvad laver du? Vi lukker lige dig inde her. Nej, lad være. Lad lige være. Lad lige være. Så er du næsten fanget. Bliv der. Bliv. Det er da irriterende, det der. Kan jeg ikke bare lige få lov til at fange dig lidt? Så bliver du der nu. Det magter dig ikke lige nu. Så bliver I lige der. Imens du er fanget der, ikke? Så nakker jeg din anden lama. Er du klar over det? Kom her, du skal slet ikke være bange mere, vel? Jeg skal have dig inde i min grotte, og du skal hedde Egon. Kom nu. Du vil jo gerne. Nej, ikke den vej nu. Ikke den vej. Kom nu, Egon. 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 Hvorfor skal jeg også lave sådan en dårlig vej op til min dør? Op. Ind. Vi er der næsten. Ind. Kom nu. Kom så, Egon. Du er så tæt på, Egon. Nej, Egon. Nej, hvor er du irriterende dum. Du får ikke lov til at flygte. Ind med dig. Så, nu bliver du der, Egon. Nu er du min for evigt og altid, okay? Skal vi lige se, om der er kommet nogle monstre hen ved vores monsterspawner? Ja, det er der vist. Render I bare rundt derinde og venter på at blive dræbt? Tusind tak, fordi I så med i denne episode af Minecraft. Ha' det godt. Hej hej.